Enhedscirklen er en cirkel, der har en radius på lige præcis 1. Derfor kan man tegne et koordinatsystem i cirklen. Videre x-aksen kommer altså til at hedde 1,0. Den øverste side, eller den positive side af y-aksen, kommer til at hedde 0,1. Den negative side af x-aksen kommer til at hedde minus 1,0. Og den negative side af y-aksen kommer til at hedde 0,-1. Når vi skal forklare cosinus og sinus, så starter vi først med at tegne en vinkel i cirklen. Den kalder vi vinkel V. Cosinus er der, hvor cirklens vinkelpunkt på cirklen, der hvor den skærer cirklen, så kommer jeg ned på x-aksen, og det punkt, det er så cosinus til V. Det samme gælder for sinus, der kommer man altså bare over på y-aksen. Derfor kommer det her punkt herude altså også til at hedde punkt cosinus til vinklen V, sinus til vinklen V. Vi kan altså se, at vi får en trekant inde i cirklen her, og den kaldes for en standardtrekant. Vi ser, at når vi har cosinus til V og sinus til V, skal den altså altid ligge under 1. Da sinus aflæses på y-aksen i koordinatsystemet inde i enhedscirklen, er der altså 2 løsninger. Det er der fordi, at hvis sinus har punktet her på y-aksen, så går der altså 2 punkter ud på enhedscirklen. Der vil altså være 2 vinkler til de punkter. Den ene vil ligge indfra helt herud, og den anden vil være den vinkel, vi så før, som ligger her. Det er det, vi kalder sinusvinden. Den lille vinkel kan vi igen bare kalde for vinklen V, og den store kan vi se, det er næsten symmetrisk herover. Derfor kan vi sige 180 minus vinklen V. Dette kan vi blandt andet bevise ved at sige, hvis den her vinkel var i lig med 40, så vil den her vinkel være lig med 180 minus 40. Vi kan altså se, at for at bevise, at de har den samme værdi, så siger vi sinus til 40 i lig med 0,64, og siger vi sinus til 140, fordi det er 180 minus 40, det giver 140, og det giver sig altså også 0,64. Og de her 0,64, det er altså det punkt, eller sinuspunktet op på y-aksen. Derfor er der altså 2 vinkler til punktet 0,64. Sinus til vinkel V er altså det samme som sinus til 180 minus vinklen V. Hvis der er 2 sinuspunkter på enhedscirklen, vil der altså også være 2 cosinuspunkter. De går ned her, som vi kender den ene, og den anden vil så gå ned på den modsatte side. Det her punkt, at det kender, det er cosinus til vinkel V, og fordi cosinus aflæses på x-aksen, så er det her altså den negative del af x-aksen. Derfor vil den her side hedde minus cosinus til vinklen V. Vi kan altså se, at 180 minus V, vinklen der går her, har cosinuspunktet minus cosinus til vinklen V.
Derfor kan det også skrives som cosinus til 180 minus vinklen V. Det gælder altså ligesom sinusrelationen, at minus cosinus til vinklen V er det samme som cosinus til 180 minus V. Og 180, det er jo fordi, at vi har en halv cirkel, og det er 180 grader. Jeg har nu taget et eksempel, hvor der er et tydeligt tegn på sinusfælden. Vi har et trekant, hvor vi får oplyst, at vinklen B er 53, siden B er 5 og siden A er 6. Jeg bruger så sinusrelationerne for at finde vinkel A. Det gør jeg ved at sætte mine kendte data ind på pladserne i sinusrelationen. Jeg regner det ud ved at isolere. Jeg ganger altså 6 over på den modsatte side, som vi ser hernede. Det giver 0,958. For at finde den første vinkel, vi ser hernede, altså vinkel 1, så siger jeg sinus til minus første, parentes 0,957, parentes slut, og det giver så 73,4081 grader. Det var altså den første vinkel. Men da der er 2 forskellige vinkler i enhedscirklen til den samme sinusværdi, så bliver vi også nødt til at regne vinkel 2 ud. Det gør vi ved at sige 180 minus vores udregning herop, eller vores vinkel 1. Det giver 106,5919 grader. Der er altså 2 mulige vinkler til den her udregning her. Men hvilken vinkel er så den rigtige? Vi kigger på vinkelsummen, da den jo ikke må overstige 180, 106 plus 53, det vil ikke overstige 180, og der vil endda være en rest tilbage til at udregne vinkel CI. Derfor kan den altså godt være 106. Det samme gælder for 73. En anden måde at se det på, det er, at siderne og vinklerne skal følge den samme størrelsesforhold. Er side A større end side B, så skal vinkel A altså også være større end vinkel B. Og det opfylder begge vinkler også kriteriet for her. Derfor må der altså ud fra den her udregning kunne konstrueres 2 forskellige trekanter med forskellige vinkler.